Hej YouTube i dag. What the du bliver nødt til at optage første episode. Min gider ikke. Nå, men i dag spiller mig og Christian William. Ja. En af mine dejlige venner. Ja. Spiller Vi Minecraft. Jeg tipper lidt. Jamen, jeg er i sådan en grotte. Men vi vil gerne starte sådan en Faction med display. faction. Ja. Aha. Okay, jeg laver bare sådan min her, okay? Jeg laver bare sådan min her. Ja. Vi lægger IP'en i description til den her... Nej, det gør vi ikke. Eller hvad? Det gør vi ikke. Nej, skal vi ikke? Jo, sig hej til Sådan der. YouTube. Jeg laver... Har du nogle fakler? Ellers skal jeg lige lave nogle. Nej, men jeg har fundet noget kul. Det var heldigt. Jeg hoppede lige ned i noget vand, som jeg kom til at stoppe. Hvem er det, der skriver til mig? Det var ikke mig. Det var Lasse. Jeg sætter lige nogle torches, okay? Ja. Jeg har 12 stykker jern. Nej, 12 stykker kul. Og jeg har fundet mere kul. Det er en dum swampy. Mit Minecraft flækker. Du ved godt, man får... Hvad? Man får penge af at nakke de der dyr. Ja, det vil jeg godt. Jeg kan lige mit fraps ned. Ja. Sådan der. Det er ganske godt. Jeg kan se dig. Jeg fandt kul. Jeg kan sagtens se dig, fordi jeg bruger bare Nodus. Gør du? Jeg kan bare se dig, jeg kan bare se dit navn. Du er 49 blocks væk fra mig. 49? Mining skills. Stop. Jeg gør mig altså, vil ikke forstyrres. It's no longer AFK. Jeg har fundet sådan en cave, sådan en der, det der. Nå, mine. Sådan en stor cave. Lad nu være med at skrive. Ja, der er også nogen, der helt... Der var en creeper, der lige... Den sprang i hvert fald tæt på mig. Ja. Sprang lige foran mit head. Nå, jeg troede ellers, vi skulle være alene på serveren. Ja, vi kan se. Nej, han joinede igen. Okay. Det kunne have været sjovt, hvis vi var alene, mand. Det ville have været sjovt. Hey, er det egentlig baggrundsstøj på min mikrofon? Nej, jeg kan kun høre en edderkop. Og creeper. Fuck, man, ikke creeper. Ej, det er vores hus. Jo. Ja, så nåede jeg lige at dræbe den, mand. Det skulle lige være, den sprang. Det der total nice. Det vi lige havde fundet. Jeg hader det. Det er fordi, når man bruger det der super breaker, så kommer der fyrværkeri. Det er mega grineren. Det gør man også med treefælder. Jeg vil have kul. Nu slukker jeg fandme for mit fjernsyn. Jeg vil have iron. Der faldt min fjernbetjening på gulvet. Jeg kan godt høre, der faldt et eller andet der. Ja. Du kan også bare gå ned i mine, hvis du vil. Det er også det, jeg gør. Ja, TP tier 2. Nej. Hvad hedder jeg vil efter optalen vil jeg lige høre, hvad han hedder på Skype. Om det er Lasse? Yep, så er det så. Og så kan han være med. Jeg fandt en cave. Okay, klar. Der er noget her. Okay, det var der ikke. Bare TP til mig, hvis du gider. Der er sådan nogle små irriterende dyr tæt på mig, kan jeg høre. Hvor er du henne, Victor? Jeg er nede af mine. Det er jeg også. På dansk. Hæ? Jeg er bange for at rulle det. Sådan der. Lad nu være med at være så mange, mand. Hvad? Der er så mange fucking dyr her, mand. Altså, med dyr mener jeg onde. Iron! Ja. Jeg skruer altså lige ned for Hallo. Jeg tror sgu... Oh my god, jeg kan ikke.
Der er 3 zombier her. Hvad er det nu? Skru lige lidt ned for, helt ned for musikken og lidt ned for neden på... Sådan der. Jeg tager lige iron, okay? Ja, jeg finder også sammen. Gør du? Jeg er sådan en lille smule iron. Der var kun 2 hos mig. Jeg havde kun 2. Og jeg er bange for at ryge i lava nu. Der Er er du? lige lava ved siden af der, hvor jeg hugger jern. Tal noget. Hvad laver du egentlig på? Det er bare... Nå, hov, det kan jeg sgu bare ikke. Jeg er på... 9... Jeg er bare meget højere lag end dig. Jeg er på lag 66. Hov. F3. Jeg er på lag 48. Nej, nu kommer jeg til at se screenshot. Nå, jeg kan sgu da bare kigge med mit notus, hvor højt det er. Se. Au. Jeg skal lige op igen. Fordi jeg skal Jeg lige... ved godt, du kan gå til spawner, så kan du få gratis cookies. Kan jeg? Mm. Ja, det var godt, jeg er lige nødt til at spawn, ellers var vores hule sprunget. Jeg er i spawn. Wow. Der kom lige pænt mange 3 zombier og et skeleton. Sådan der. Oh fuck, mand, hvorfor laver de der, mand? Hvad laver de i vores hus, mand? Hvem laver Fuck. hvad i huset? Der er en creeper, der springer her. Yay, jeg nakkede creeper igen. Jeg har 6 stykker af gunpowder. Jeg kan lave TNT. Jeg laver lige en chest, okay? Hvad? Kan man godt skrive det der private på? Nej. Jo, du skal jo bare sætte den ind i faction. Der hvor der claimer, fordi så kan de andre ikke åbne den. Ja. Okay. Okay, så skal man bare skrive et eller andet, eller så kan man lige lave et skill og skrive noget private eller noget. Skill. Der kendte det som der. Jeg troede ikke, at jeg får lov af owneren til at optage. Har du ikke fået lov det? Jo, jamen han troede ikke på det. 3 creepers. Okay, du bliver sgu nødt til at gøre det, okay? Fordi jeg ved ikke, hvordan man gør, så du bliver nødt til lige at skrive det, fordi at der er nogle ting herinde i, okay? Du skal jo bare lave en fucking chest, der så putte det i. Nej! Jeg kan lige at komme i. Tak. Hvorfor kan jeg aldrig finde ud af at nakke en creeper? Jeg fandt 4 creeper, jeg kunne ikke finde ud af. Det er svært snart ved at gå i stykker. Au. Det er med spil. Nej. Det er svært snart ved at gå i stykker. Okay, nu blev han da helt mundlam, ham der. Ham der ikke troede på det. Okay, jeg tror, jeg ligger i hvert fald min texture pack i description. I description? Jeg bruger ikke engang texture pack. Ikke jeg. Det er næsten bare ligesom en Fateful, bare med et andet navn og sådan også pænere. Jeg tror en texture pack hedder Ant Venom. Kender du en på YouTube, der hedder Ant Venom? Nej. Nå. Jeg tror i hvert fald hans texture pack. What the fuck? Hapal, hvad betyder det? Det betyder, at sådan taler man ikke. Jeg sagde ingenting. Jeg er ligeglad. Så du dømmer mig for noget, jeg ikke engang har sagt. Du sagde det. Jeg har det på optagelse. Hvad sagde jeg? Det er foran. Hvem spiller du med? Anti-gamers, Victor. Victor. Kan Victor finde ud af det? Ja, Er du sikker? det ved jeg, Paul, han kan. Hvad? Det var heldigt for Victor. Kan vi ikke sige noget? Hver gang din far kommer ind på værelset, så slukker du din mikrofon. Jo. Bare sådan ikke lige, de skal komme med på YouTube. Jeg skal nok sige. Hey, Paul! Hvad siger Victor? Bank lige på næste gang, du kommer herind. Nå, for søren da. Hvordan banker man på? Sådan her. Der var min dør, Paul. Hvorfor har jeg fundet en ny mine? Hvorfor du har fundet en ny mine?
Ja, så det har jeg lige gjort. Jepsi. Åh, der er mere iron. Ja, jeg skulle da slutte. Og der er også dia. Hold kæft, det er sgu ikke. Vi har snakket med Markus. Ja. Hvad laver han? Han spiller lidt Far Cry 3. Husk. Ja, Christian. det er du ja, her der sidder. Vent lige, Victor. Okay, jeg tager lige en mikrofon fra. Hvad er det, der rykker af? Hvad er det, der Så. Jeg ved egentlig ikke, hvor lang tid jeg har optaget. Så det... Sådan der. Her igen. Okay, næste gang, så tror jeg sætter timer på den her frækkert. Fuck! Hey, ordentligt. Okay, undskyld. Fuck, der er mange. What the fuck? En zombie kan sgu da ikke bruge en bue. Eller noget andet. Jeg gider ikke høre det der. Jamen, jeg er ved at dø, så jeg er ligeglad om, hvad du siger, Palle. I stedet for at tage sig på en klar, du hvis du taler sådan, og så dør du. Ja, jeg er allerede død. Nå ja. Ja, undskyld. Hey, Palle. Så dø. Okay. Hvad var det, du sprængte i luften, Christian? Det er en creeper, men sprang ikke i luften herhjemme. Men Herhjemme. nede i en mine i hvert fald. Jeg er nede på lag. 48. Jeg har fundet lapis. Jeg har fundet lava. Det Nej. Hvad var det? var et løb. Jeg blev bange. Den må ikke komme og æde mig. This water. Hey, der er mere af den. Hey, Christian. Hej, hvor er du? Jeg er herovre. Jeg TP'er. Nej. Nej, Jeg vil heller ikke. tager bare home på, mand. TP'er mig bare til home. Jeg har fundet en spawner. F. Home. Faction home. Nej. Ikke en creeper. Hey, der er emerald. Er der, hvor er du heldig til det? No. Lad være med at skubbe mig længere ned. Seriøst. Giv mig det fish to Abdullah. Kom med det. Kom her, der fish to Abdullah. Get the fuck out of my way. Ej, lad nu være. Seriøst. Så. Markus Bare Slash. pænt creeper. Og sådan lidt der. Okay. Nej, lad være. Så lad være. Så ryger også mit sværd. Det er godt nok fedt, det her. Er vi svær råd? Ja, Ha, nederen. så må jeg bruge min økse eller sådan noget. What the fuck? Ja, what the fuck? Dø. Spawner. Mine ting. Ej, hvorfor kunne der ikke ligge en chant? Okay, jeg har fundet den. Jeg tager kisterne med. Det er Og jeg godt. tager også mossy cobblestone med. Hvis vi skal bruge det. Hey, lad være med at ødelægge den. Vi kan jo lave en, Nå, det en kan zombie. Nå, okay, ellers det er bare fordi, ellers kunne jeg godt lave en, Ej, nu... Jeg tror lige at tage noget af. Hvis nu Lasse kommer til at se den her video. tager du nodushack på? Nej, jeg tager det af. Nå. It's fine. Jeg skal først lige vide din YouTube-kanals navn. Det ved han også. Gør han? Mm. Nå. Han var lige AFK, og så går han ud. Jeg står bare og ligger lige nu i masse mand. Står bare og ligger. Der, sådan der. Me too. Jeg ved, det gør også meget. Gør du? Jeg ligger masse cobblestone. Sådan der. Yeah. Så er jeg klar. Så er jeg klar. Nu skal jeg bare mine nedad. Det er nok en dum idé. Hvad? Altså, hvis du miner lige nedad, så hvis Ja, okay. til et lab, og så... Fuck, der er meget jern her. Er der? Skal jeg lige op til home igen. Og se jer. Der begyndte jeg lige. Eller skal jeg lave et... skal jeg lige lave et iron... en iron pickaxe til dig? Det må du da gerne. Okay. Smider jeg lige det sidste op. Eller jeg kan bare selv lave et, faktisk.
Eller vi... Okay, det var... Nå, okay. Okay. Fordi jeg har kul, iron, workbench og det der. Den skal bruge til her. Okay. Kan jeg sgu også lige alt det med, ja. Noget, jeg skal Jeg bruge. laver lige 3. Nej, jeg laver lige 5 stykker. Fordi jeg skal også lige have lavet det svært jo. Så jeg kan overleve det. Så jeg ikke skal kun bruge min økse eller sådan noget der. Jeg har faktisk fået en redstone. Redstone. Mm. Sådan der, nu har jeg lige nogle en pickaxe, 2 pickaxes til mig selv. Nå man, du er bare så stille. Tyk. Ikke noget. Wallah, jeg sværger shit til dem. Okay, der er lava lige ovenover der. Er der? Nå ja, man kan sige, at jeg er lava. Tror jeg bare med eller noget. Okay, hvorfor lavede jeg det her? Fordi jeg havde allerede noget jern, der var smeltet. Og så kom jeg bare til at lave mere jern. Det kan jeg ikke smage. Optager du stadig? Mm. Godt. Men jeg tror bare, jeg skal ikke bare slutte for den her episode, og så tager vi der bare i næste episode. Ja, jeg fandt iron! Nå, men vi ses YouTube. Vi ses. Bye bye.